stage 2, mand! Og stage 3, det er helt værst! Jeg skal skide, mand. Ja, måske skal du lige ligge stille. Jeg skal fa- Ja, hvad skal du? Jeg vil rulle til at bare spørge her. Kan du ikke lige tage... Jeg skal skide! Nej! Læg det der, det stage 3, det er... Det er slemt. Jeg er ked af at sige det, men gå i dækning! Ja. Vi må lige... Ja, kom lige ud til siden alle sammen. Jeg kan jo ikke lige gøre det andet sted imod døren. Det er ikke lige det perfekte. Ej, nej, nej. Ej, han står og skider ud over det hele. Hold da, hold da, skib. Jeg bliver helt ked af det. Shit, man. Room service. Jeg hvad kan det der ske? Hvordan kan der komme så meget ud af dig? Jeg vil gerne tørre os nu. Ja. Det var lige tørre til. Jeg tør ikke komme derover. Åh, munden, så er problemet løst. Prøv lige overvej, hvor meget radioaktivt der kom ud der. Ja. Jeg bliver glad, når de starter nyhederne. Jeg glæder mig hver gang de slukker det. Så kommer der snart en udsendelse eller en artikel. For at være ærlig, så ligner du en, der skal tage føde, eller lyder som en, der skal tage... Hvordan? Ja, ser du det samme som mig? Ja, det er ham med på billedet. Ja. Jeg flipper. Jeg fucking flipper. Jo, det kunne jeg have. Okay, jeg skal ikke høre på, at jeg ramte det der. Og ved løbende, jeg elsker det, ja. Det er lige mindst en lygt, jeg siger det bare. Oh! Hvad laver de i vores vej? Åh, for helvede! For helvede, altså, hvordan du kører? Åh, for satan! Jeg er ikke over den anden vej med en forhelvede, mand. Men for skal du kunne da køre rigtigt, for helvede? Det var sgu da med vilje, mand. Nej, og jeg er på vej over til det akut sted, hvor der ligger milliard mennesker, altså. Jeg elsker nyheder, fordi okay. Det går røverien. Du er først med lige tilbage, når mekanikeren er hos dig. Ej, du stopper det simpelthen. Hvad fuck? Åh, gud. Hvad er så fucking med bror, du fast med? Ej, jeg flipper. Åh, men altså. Jeg elsker dem. Jeg hader dem. For Christoffer er min. Ej, ja. Jeg elsker dig. Jeg fucking flipper. Ej, det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg simpelthen ikke. Nu stopper det. Fucking mand. Uha. Gabriella har der også noget der her. Ja, præcis. De har det simpelthen hurtigt alle sammen, skal de farve. Nej, nej. Gabriella har rødt hår. Jeg var også med politi med ham.
Hej. Vi kan godt lade betjente ryge. Jeg ved ikke, om det var en scoretrick, det der. Hvad det var? Nej, det var en lejeaftale. En lejeaftale? Hallo? Det er fordi, jeg har fundet en ny barndomsven. Hallo? Ja. Hej. Du skal bare slå ham. Skal jeg slå ham? Okay. What? Du er lige slået en mand. Du er slået en mand til jord. Hvad, har du husket at gå i bed, eller hvad? Du er simpelthen for stærk at lukke til. Du skal lukke mig til bare.